Så skal det handle om noget helt andet, nemlig det årlige pinsekarneval, der lige nu er i fuld gang i Fælledparken. Og vi har vores reporter Morten Svegaard med os fra Fælledparken. Og Morten, er du gået i barn? Ja, det er faktisk der, fordi en stor del af, nu kommer lidt flagen her, men stor del af det her karneval, det er faktisk frivilligt. Og den her bar her, kan måske se, at det ligner noget, der skulle være på et stillads. Den er bygget af en frivillig arkitektstuderende, som simpelthen har foldet sig ud her, simpelthen for at give hans bidrag med. Han står faktisk herovre, så lad os lige prøve at gå over og tale med ham i gang, hvis vi kan komme igennem her. Rona Laurit. Hvad hedder det? Først og fremmest, du har noget materiale liggende hernede. Hvad er det for noget? Det er noget plast, man kender fra stilladsarbejder, som jeg har syet nogle sofaer af, som jeg så har, hvor jeg har puttet nogle oppuslige luftpuder ind i. Men hvorfor det her med at bruge materiale, som man måske kender fra andre steder? Sig det igen. Undskyld, hvorfor det her med at bruge materiale, som man kender fra andre steder? Altså i det her tilfælde fra stilladser og fra plaster, der skal være ved stilladser? Jeg tror, det er for at give sådan en følelse, sådan en aha-oplevelse af, at tingene kan, at man tænker, nå ja, det kan man sgu da også bruge det til. Altså, ligesom jeg har brugt stilladser over. Altså, det er sådan upræsentøst på en måde, så det virker inspirerende for mig. Altså. Det her skal være sådan en loungebar. Hvad du har prøvet at udtrykke med det område her, du har lavet her? Men så det er, jeg tror, jeg prøver at udtrykke sådan lidt gør det selv tilgang til tingene. Altså, at man kan bruge stiladser på en anden måde, end man ser det normalt brugt, og man kan bruge materialer på en anden måde, på en ret tilgængelig måde, men også man kan hyre de folk, der ikke har DJ'et før, til at komme og spille, og det kan lykkes alligevel. Hvordan synes du om stemningen i baren her til aften? Jeg synes, den er ganske glimrende. Altså, jeg synes, den er over al forventning. Så. Du er godt tilfreds med dit område her? Jeg er meget tilfreds. Rigtig meget tilfreds. Designer du også noget til næste år? Jeg vil sikkert være her, og så, men jeg regner med at designe noget allerede inden næste år også. Nogle tilsvarende ting. Ja, der er nogle andre, der har vist interesse for konceptet her, jeg arbejder med. Så må vi se. Tak for hjælpen i hvert fald nu.